Okay, jeg skal lave beviset for den afledede funktion af sinus. Sinus mærke af x lige med cosinus af x, også kaldet differentiationen af sinus. Og først vil jeg lige præsentere enhedscirklen, som man kan se her. Den vil jeg så bruge her i opgave 2, hvor jeg først vil vise, at vinklen, den her vinkel, den er lig med x plus h over 2. Og her udnytter jeg, at trekant AOB er ligebenet, altså den her store trekant. Og jeg ved også, at vinkel B heroppe er lig med 90 minus v i trekant ABC, den lille retvinklede trekant. Og jeg ved også, at H, altså vinkel H, er lig med 180 minus A minus B i trekant AOB. Altså den store ensvinklede ligebenede trekant. Godt. Først vil jeg finde vinkel B i trekant AOB, den store trekant, og den må jo være 90 minus v plus x, da man også skal huske at plusse den her vinkel til. Før havde vi jo vinkel B i den lille trekant, som er her. Men nu skal det så være vinkel B for den store trekant, så skal vi huske at lægge x til. Derfor kommer den til at hedde 90 minus v plus x. Da jeg ved, at denne trekant er ligebenet, så må vinkel A derfor også være 90 minus v plus x. Det kan jeg så indsætte i min formel for h, så det lyder, at h er lig med 180 minus parentes 90 minus v plus x parentes slut minus parentes 90 minus v plus x parentes slut. Her nu opløser jeg så parenteserne ved at gange ind med minus, så det nu kommer til at hedde 180 minus 90 plus v minus x, og så videre ganger jeg ind med minus i næste parentes, så den bliver ens, minus 90 plus v minus x. Det kan jeg så reducere til at hedde h lig med 2v minus 2x. Og det kan jeg videre reducere til at hedde h plus 2x lig med 2v. Nu har jeg også isoleret v på den ene side, det jeg gerne vil. Og jeg reducerer endnu mere, så det kommer til at hedde v lig med x plus h over 2. Og det var jo også det, jeg meget gerne ville finde. Nu har jeg bevist, at v er lig med x plus h over 2. Okay. Så går vi videre til opgave 3, hvor jeg skal bevise, at cosinus til vinklen er lig med sinus parentes x plus h minus sinus af x over AB lig med sinus parentes x plus h minus sinus af x over h gange h over AB. Her er det oplyst, at cosinus til vinklen i en retvinklet trekant er lig med den hosliggende katete divideret med hypotenusen. Denne oplysning kan jeg bruge til at løse opgaven, og først
kigger jeg på enhedscirklen, hvor jeg identificerer den hosliggende side til vinklen. Vi har vinklen her, derfor må den hosliggende side være den her, og hypotenusen må derfor være denne her. Den hosliggende side kan bestemmes ved at tage et punkt på y-aksen, så det bliver at sinus til x, som jeg har skrevet her, og så tager jeg et andet punkt fra trekantens top, som så hedder sinus til x plus h. Den hosliggende katete må derfor være delta sinus, hvor jeg så egentlig bare trækker de to punkter her fra hinanden. Så det kommer til at lyde sinus, parentes x plus h, minus sinus af x. Det er den hosliggende katete. Ja. Hypotenusen, den kan meget nemt findes, da de to vinkler hedder A og B. Derfor må siden her altså kaldes AB, som jeg har skrevet her. Ja. Så har jeg egentlig fundet ud af, hvad kosinusvinklen er. Dog ikke helt, fordi at jeg mangler en del endnu. Og 2 sekunder. Nu vil jeg så gerne gange. Jeg har skrevet det op her, det jeg lige har regnet ud. Og nu vil jeg gerne gange ind med h. Jeg skriver h over h, da det er det samme som 1, og man kan altid gange ind med 1. Det der egentlig sker her, er bare, at de to faktorer bytter plads, så det kommer til at lyde, at sinus parentes x plus h minus sinus af x er over h, og så gange h over ab. Det er jo det, jeg godt vil frem til. Og når man faktoriserer, kan de to faktorer altid bytte plads. Ja, og det vil sige, at jeg er kommet frem til mit resultat, at cosinus til vinklen derfor må være dette. Godt. Så går jeg videre til opgave 4. I opgave 4, der skal jeg anvende, at h over ab går mod 1 for h gående mod 0. Jeg skal endvidere også bruge mit resultat fra opgave 2, hvor jeg fandt ud af, at cosinus, at vinklen, den var x plus h over 2, og mit resultat fra opgave 3 skal jeg også bruge, og skal jeg også benytte 60-trinsreglen. Og som bekendt er første trin delta y, og andet trin er delta y over h, og tredje trin er delta y over h gående, hvor for h gående mod 0. Ja, vi starter ud med første trin i tretrinsreglen. Delta y, det er det samme som delta sinus. Og delta sinus, den kender vi jo blandt andet fra opgave 3. Og det er selvfølgelig sinus af x plus h minus sinus af x. Jeg ved også fra opgave 3, at cosinus til vinklen er lig med sinus af x plus h minus sinus af x divideret med ab. Det vil sige, at faktisk er, som man kan se her, sinus af x plus h minus sinus af x det samme som cosinus til vinklen gange ab. Gange siden ab. Det er faktisk det samme. Så delta y er også cosinus til vinklen gange siden ab. Så går man videre til trin 2. Delta y divideret med h. Det må så derfor være, vi har delta y fra før her. Så er det bare cosinus til vinklen gange ab over h. Og vi ved fra
opgave 2, at cosinus til vinklen, det var x plus h over 2. Så det skriver jeg ind her. Så derfor lyder det nu, at cosinus af x plus h over 2 gange siden AB. Det er trin 2. Ja. Så går vi videre til trin 3, her på næste side, hvor vi nu er kommet frem til de to faktorer, hvor før, nu går jeg lige tilbage, før var det jo egentlig, vi bliver bare her, vi har to faktorer, a, b over h, og cosinus af x plus h over 2. De to faktorer er vi kommet frem til. Så lader vi den ene faktor ab over h gå mod 1, når h er gående mod 0. Det er jo egentlig nok til at bevise, at sinus mærke af x er lig med cosinus af x. Men for at illustrere det lidt bedre, så kan man sige, at når h er lig med 0, når h er gående mod 0, så sætter jeg 0 ind på h's plads her. Og 0 over 2, det giver jo 0. Så derfor står der faktisk cosinus af x. Og det er jo også det, som sinus mærke af x er lig med, når man differentierer sinus. Så det er faktisk resultatet, det er beviset, at man er kommet frem til, at sinus mærke af x er lig med cosinus af x.